ved ikke engang, den der trappe, du stod på der, ikke? Skal vide, om man kan skyde mellem træerne. Nå, nederen. Du kommer op på den anden der. Nej, det er nok at tælle på. Øv altså. Jeg vidste bare altså. Ja. Det er for vildt at... Okay, der var 14 tilbage, ikke? Nu er der 5. Mm-hmm. Nu er der 5. Der er nogen lige derovre. Grenader altså. What the fuck? Hold on.